Hej og velkommen til den her lille lektion i at binde butterfly. Det ser så satans godt ud med en selvbunden butterfly, så nu skal vi lige lave en lille instruktion i, hvordan man gør det. Her har jeg to slipper, der sidder løs omkring halsen. Jeg tager så den ene og lægger bagom, helt bagom, tættest på halsen, opover. Sådan der. Så binder jeg den lige lidt til, strammer den lidt, hedder det. Så lægger jeg den lidt herop, og så tager jeg fingeren og laver en sløjfe, for det er det, butterflyen består af. En sløjfe og en snip. Front af butterflyen lå derovre, og nu har vi faktisk en halv butterfly. Så sørger vi for, at vi hiver butterflyen den ene vej, sådan der, og stikker resten igennem her. Der er nemlig opstået et lille hul her. Det er ikke bunden af butterflyen, det er heller ikke midten af butterflyen, men det er det, der er tættest på resten af kluden, vi skal have igennem. Hullet var her. Vi stikker butterflyen igennem. Sådan der. Se, så har vi sådan en lidt ufærdig butterfly her. Den skal jo lige kontrolleres, om den er rigtig. Vi har en slip, vi har en sløjfe, vi har en snip, vi har en sløjfe på hver side. Det ser godt ud, so far so good. Så hiver vi de to sløjfer for at få den strammet til. Ikke så meget, at snipperne ryger ud. Så skal man bare binde forfra. Så hiver jeg lidt i snipperne for at få den rigtige form på dem. Sløjfen bagved er lige lidt foldet, men nu er den rettet ud. Hiver lidt til, retter lidt til, og så er der en selvbunden butterfly. Det er god stil med en selvbunden butterfly, og man kan finde mange forskellige farver frem. I dag er det meget moderne med at have lidt powerfarver og lidt striber. Det her er en multistripe fra John Henrik. Jeg synes, de har et rigtig godt udvalg. Men det vigtigste er faktisk, at man har en selvbunden butterfly, som er ude på de små timer. Vi kan se lidt nonchalant og sådan rigtig gentlemanish-agtig. God fornøjelse. Husk, du altid kan få alle de tilbehør her i Herrenes Magasin. Om det er butterfly, slips, en lille klud til revær måske, så er vi leveringsdygtige. Og hvis der skulle være en lyst til det, så er der også altid en kold fadel. Det er jo Herrenes Magasin. Jakkesæt kan du selvfølgelig også få, og vi tager mål, så vi sørger for, at det sidder helt perfekt. Så kom ned i Nørregade. Vi ses.